Han er 23, og hun er 15. Men aldersforskellen, det er ikke noget problem, når Kim og Camilla de danser sammen. Så er der nogle homies her. De elsker at fortælle historier her på gulvet. Og efter deres optræden her på scenen, ja, så kan du måske høre, de er blevet lidt berømte. Siden vi kom med i scenen af din, der har det da været lidt anderledes at være os. Men også helt vildt sjovt. Kim, skal vi se den her? Du har sikkert set den med. Der har selvfølgelig været nogle aviser og se og høre har været interviewet, og det synes jeg personligt er vildt mærkeligt, men det er også meget sjovt. De er jo med i hvad? Hvad er de med? Ja! Lige i øjeblikket, der er vi på turné med Nikolaj, som vandt MGP for et par år siden, hvor vi er danser bagved. Og så vi er jo vant til sådan at være lidt i baggrunden, men nu da vi har været med i scenedien, så er det sådan lidt anderledes, når man er ude. Klap lige af dem! Klap lige af dem! Og så er jeg til nogen, der spørger efter vores autografer. Det er jo bare fedt. Det er skide sjovt. Sidst, der var de skønheden og udyret i aften. Der er de hiphopperen og nørden, Camilla og Kim. Så er der frikvarter. Eller det vil sige, nu skal vi faktisk have lidt karakter. Så rigtig, rigtig dejlig historie, og så kom der lidt vaskebrug frem der. Ja, det gjorde der. Peter Bo, kommer du med nogle karakterer? Ja, det gør jeg. Jeg må sige, at energiniveauet, det er altså højt i aften. Det bliver godt nok fyret af. Altså, der bliver gået til den. Det er dejligt at se. Fed slutning. Jeg var vild med jeres slutning. Det der med hånden, det fungerede rigtig godt. Nu har jeg jo lige siddet og rost Philip til skyerne og givet ham et firtal. Og I skal også have et firtal af mig. Tak, Peter. Jeg var meget, meget imponeret med det, at jeg kunne forstå historien, som I har fortalt med jeres dans og jeres koordination. Jeg kunne godt lide det. I får et femtal af mig. Tak for det, Etta. Rummy! Altså, man bliver altid helt presset, når jeg danser og smider trøjen. Det er hammerirriterende, men... Kim, du lavede sådan en i starten, sådan en slow motion flip op, det så altså fuldstændig vildt ud. Rigtig stort stykke arbejde, I har lavet, I får fire af mig. Tak, Remy. Og sidst, skønne Susse. Ja, jeg er bare så glad for at være her, fordi det er vidunderligt at opleve den kvalitet, der er. I er jo så hamrende dygtige, og jeg fatter ikke, hvordan I kan både danse på... Jeg har aldrig set nogen danse på hovedet i øvrigt. Det skal du have fem for. Og du med. Sådan der. Det giver så jer for dommerne alt i alt 18 point. Fra Haderslev og Fredericia, Camilla og Kim.